end mørket. Jeg gør det ikke. Jeg går ikke med dig. Du gør med mig. Lyset er stærkere end mørket. Ingen grund til. Der er alligevel ingen, der ville tro på det. Men dog, har I da noget, der kan måles? Bare hun ikke spørger mig om, hvad det er, jeg skal måle. Så lad mig dog i det mindste gå over til Kasims kone og låne et pottemål, så jeg kan måle guldstykkerne. Ja da, men du siger ikke noget om, hvad du skal måle. Habiba, Kasims hustru.